Karate er en kampsport, som går ud på at lære selvforsvar. Der er grader, som man kan få, hvis man består en graduering. En graduering er det samme som en skoleeksamen. Det skal opføres i ens karateklub 2-3 gange om året, og er om sommeren og vinteren. Når man starter til karate, får man en gi og et hvidt bælte. Det kaldes 10. kyo. Jeg selv har gået til karate i cirka 2 år, og er 7. kyo. Mine søskende går også til karate. Min lillebror Cornelius er 7. kyo også. Min mindste lillesøster Senja er 8. kyo. Og min lillesøster er 6. kyo. Vores træner hedder Markus Kudasi og er Danmarks bedste træner. Karate er den sport, som jeg mest går op i. Der er træning 4 timer om ugen. 2 timer om mandagen og 2 timer om onsdagen. Jeg begyndte til karate, fordi en af mine venner, Simon Kjø, gik til. Der findes mindst 4 arter karate. Der er Shotokan karate, som jeg går til. Lær at tælle 10 på japansk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vi træner både om mandagen og onsdagen kl. 17 til 19. Vi træner kampteknikker og kata. Kata er nogle teknikker, som er sat sammen på forskellige måder. Og der er kata-navne. Her er en Shodan, her er Nidan, her er en Sandan, her er en Yondan, her er en Godan, Basadai, Teki Shodan, Teki Nidan og Jian. Det jeg får ud af karate er, at jeg kan forsvare mig selv og blære mig med det. Karate er den slags sport, som man ikke bliver god til efter 5 minutter. Der skal trænes meget, før man mestrer det.